I dag vil jeg vise, hvordan man afhjælper flowfejl på sin varmepumpe ved fejlkode EE3 eller E03. Vi skal finde ud af, hvorfor den ikke får vand nok. Rens dit sandfilter, tjek din pumpekurv, tjek din skimmerkurv og tjek dit bypass, om det er indstillet korrekt. Hvis dette ikke afhjælper det, skal du kontakte vores tekniske afdeling.